Gustav løb igennem Bart Hill, som jeg skulle til at tage. Og han er fuld okay. Lige så snart vi sender gruppe, så begynder vi at vinde. Så fucking guy. Jesus Christ. Seriøst, hvorfor kan folk bare ikke fokusere assassins i det her spil i den her ilo? Du får virkelig bare gratis elo, når jeg spiller sat. Hvad sker der? Alle bare så... Katarina kommer om. Hende lader hende dræbe os alle sammen med kombo. Kan ikke få noget af CC. Har dog ikke så meget CC stadig.